fedt. Den griner! Hvor den griner! Hvor den griner, den der. Hvor er han sej, mand. Der er galt hovedpine og kører rundt i sin atter på det. Men han kommer bare hjem for tryk med ørerne. Kommer hjem med tinnitus, rundt i ryggen. Men jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det er jo en lille motorcykel. Og så har han bare lavet et eller andet ekstra udstyr til noget tankværk. Nej, hvor er han grim, mand. Og så hvordan folk kigger også. Ja, det er sygt jo. Det er jo tiltrækning. Det skal være om over. Man er unormal. Jeg vil ikke sige unormalt, det er meget kreativt, men altså... Jeg ved ikke, hvad du vil bruge det til. Nej, hvor er det griner en tank, mand. Nej, hvor er det griner. Ja, fuldstændig.